God lørdag. Jeg skulle lave en helt anden video. Noget der hedder noget med, hvorfor det er så svært at komme ud af en gældsfælde. Men jeg kan ikke finde den lige nu, fordi jeg er ikke rigtig vågen nu. Men jeg konstaterer, at jeg har lavet to videoer på en halv time. Der er noget, der hedder noget med at være ung. At være ung og have gæld eller andet. At være ung og lav med penge og have gæld er ikke godt. Der har jeg også en videoserie, der hedder, så jeg lavede en. Det er ikke godt at være mellem 20 og 30 år og have en gæld flere hundrede tusind, fordi så står man altså sådan en situation. Så min er, at man ikke kan noget, man kan ikke holde sommer, man kan ikke rejse. Man kan ikke flytte, man kan ikke købe de ting, man ønsker sig. Og man har store afdrag hver måned, så ens liv bliver fastlåst, ens liv og økonomi bliver totalt fastlåst, altså på en negativ måde. At der er månedsvis, man har ikke penge nok til mad, man har ikke penge nok til mad og lommepenge i så mange måneder, man ikke kan overskyde. Hvis man kan se, at der er de næste 20 måneder, man ikke har penge nok til mad og lommepenge og tøj og sådan noget de næste 20 måneder. Hvis man er ung og sådan noget, det er ikke rigtigt til at overskue. Hvis man er en ung menneske mellem 20 og 30 år, og man ikke har rigtig nogen penge næste mange år. Så det er desværre den situation, man kommer til at stå i. Hvis man har taget for store billån og købt for meget dyre iPhone på kredit og sådan noget. Og taget sådan nogle kredit, shopkredit, der købt på sådan noget 30-dages kredit eller andre kredit. Og sådan nogle lån der, sådan nogle, hvor man kan låne store kontantbeløb. Hvis man har et arbejde, og måske også ejer en bil. Så med den her betyder så også, at for eksempel, nu er det sommer nu. Det er totalt dejligt sommer. Man kunne så tage alle mulige steder hen. Hvis man har haft en bil, og hvis man har haft kørekort til en bil, og hvis man har penge til at putte benzin i en bil. Hvis man har haft lommepenge, koster også penge. Når man skal køre ud, skal man også have noget at spise, så en kop kaffe og en pølse og sådan noget. Det er det, man kalder lommepenge. Så min sommer, jeg har jo vidst hele tiden. Jeg har jo vidst, der er en masse ting, jeg kan gøre den her sommer her. Og jeg bliver ved med at vende. Vi er altså ikke i jul lige nu. Vi er så først her. Vi er stadig her. Vi er lørdag den 29. Der er så også en dag i morgen. Så min førtidspension er kom i går, så jeg har 500 kroner tilbage af min førtidspension. Men jeg har så gemt 2.000 af min YouTube-penge heldigvis. Så betaler så alt det der husleje og 6.000, det her betaler så på mandag. Og så er der på mandag, så er der 500 kroner tilbage af min førtidspension penge plus 1.000 jeg har gemt. Og så lukker den der kasker dit lukker her i slutningen af jul og sådan noget. Så er der luk i det, så kan jeg ikke cykle eller til Lidl og Netto mere og handle for 100 kroner og købe cola og sådan noget. Så jeg bliver nødt til at stoppe med at drikke de her cola, for jeg kan ikke bruge 1.000 kroner til cola de næste 2 måneder og sådan noget. De koster ikke så meget, de koster 9 kroner stykke, men det bliver stadig mange, som bruger 20 kroner hver dag. 15 kroner hver dag gange 30, det er så 450 kroner. Det jeg beregner med sådan 500 kroner om måneden til cola, jeg ved ikke hvor meget jeg bruger, men det er nok der omkring mellem 15-20 kroner hver dag til cola. Altså den koster 6 kroner, det er billigt, men altså 2 gange 6, det er 12 kroner, og så gange 30, så det er jo så, det kan jeg ikke engang regne ud, det er, ja, det er 360, det er også cirka 400 kroner så. Så, men altså for 500 kroner om måneden kan man altså købe meget. Man kan købe meget leverpostej og rugbrød og pålæg og toastbrød kan man altså købe helt vildt meget for 500 kroner. Så er man nødt til at tænke på den måde der.
når man står og synes, at man ved, at ens sommer er øller. Altså, det er jo kun den her sommer, det er også sidste sommer, de sidste mange sommer, det er også mit efterår, og også bliver ødelagt også. Så skal man ikke drikke, måske ikke tænke så meget over, for det bliver altså ikke til at holde ud. Så skal bare tænke på, hvad jeg er glad for. Jeg altså kommer frem til mandag på tag, så må man hellere tænke positivt. Og jeg er heldig, jeg har kun betalt, og min økonomi ikke er brugt helt sammen endnu. Så jeg vil hellere gøre det på den måde, at jeg er heldig på mandag, jeg er heldig, jeg kan betale igen. Jeg kan betale min husleje, jeg kan betale det der afdrag. Jeg kommer tættere på, jeg mangler 3 gange 2.100 på den her. Næste uge sætter jeg en streg over her. Så, men altså, der står lige i dårlig situation, det gør jeg også. Til august bliver det endnu værre, fordi der er kasker, de lukker. Så jeg bliver nødt til at have sådan en lille mini-opsparing nu. Af min YouTube-penge, jeg må tage gennem. Min også næste YouTube-penge. Hvis der kommer 3.000, bliver også nødt til at gennem 2.000 af de penge. Hvis der kommer ca. 3.000 der, så må jeg gennem 2.000, og så er der 700-800 kroner, jeg kan bruge til mad og toiletpapir. Og ost og cola og så lidt. Så august, der er kasker de lukket, der er kun den der. August er altså det der, så mangler altså stadigvæk 2 afdrag, når jeg står her i august. Når min kasker de er lukket, jamen så mangler der stadigvæk 2 afdrag, 2 gange 2.100. Og så er der lukket der. Så det er sådan set hele min, min sommer sådan her. Så man kan altså, man kan også nogle ting kan man gøre. Man kan tage på stranden og gå på skovtur og sådan. Så der ligger et bilmuseum tæt på mig. Det synes jeg var en god idé. Jeg kommer derind. Der ligger altså også et kæmpe frilandsmuseum. Det er jo helt åndssvagt hul i hovedet, jeg ikke har været derinde. Der ligger sådan et kæmpe historisk frilandsmuseum med alle mulige gamle bygninger. Man kunne gå rundt og filme og sådan. Jeg har ikke været derinde siden, da jeg var barn, 1970'erne. Og jeg bor altså kilometer derfra, så det er helt hul i hovedet, jeg har gjort derind. Så jeg prøver at gå en tur, men der mangler altså også et kamera. Det her kamera, det her old gammel er ikke så godt. Det bliver så desværre med det her kamera, jeg kommer til at tage på frilandsmuseet. Så hvis jeg gør det, jeg pynser ikke at være dagen, kan gå bare betale, gå ind. Dag, hvor der er sådan sol skinner lidt, og der er lys, så kunne jeg pynser ikke fredag ind flere timer. Jeg kunne bare lige gå ind og gå rundt en times tid, og så ud igen og så. Det kan jeg også med det der bilmuseum. Jeg kan lige finde ud af, hvad det koster, hvor toiletter er, så jeg ved, hvor der er toiletter. Sådan. Så kan jeg bade lidt rundt der og lave nogle små hælder på det der bilmuseum. Fordi der kan jeg hurtigere komme ud igen. Det der frilandsmuseet, det er sådan et kæmpe område. Det nytter ikke noget, jeg står nede i bunden af det der frilandsmuseet og gerne vil hjem. Jeg har det for varmt og ved at få hedeslag. Jeg skal på toiletter. Sådan. Så har jeg altså ikke nogen cykel. Jeg har ikke nogen cykel, jeg kan hoppe op på. Fordi man må ikke have cykel med på frilandsmuseet gå ud fra. Men min mountainbike, den kan stå ude foran det der bilmuseum. Der er også toiletter på det der bilmuseum. Så det bliver bilmuseum, så på. Der er mange biler, jeg skal også gøre det. En dag, hvor der ikke er så mange mennesker, fordi jeg skal rundt med kamera. Og filme sådan en god dag at gøre det en hverdag. De åbner der kl. 10, og sådan jeg kommer der kl. 10. Hvor de åbner om morgenen, hvor der ikke er så mange mennesker. Sådan. Så det er jo sikkert lige at komme fredag eftermiddag og lørdag formen, hvor der er flest mennesker. Sådan. Så de er også åbne på hverdag. Så jeg vil hellere tænke, det er positivt, at på mandag har jeg betalt.
igen og sådan noget, så må jeg glæde for det, og så må jeg tage mig et glas kold cola.